læse det endnu. Nej, det var ikke mig. Åh, den er mør, den der. Jamen, jeg ser på det på det. Du går igen, du går igen. Ved du hvad? Skal du have jakke på? Vil du have jakke på? Og så ødelægger Brenda bare. Birgit, hvor er der hen? Hun er lige slået. Håvel! Håvel! Nej, det skal kun anden gang, det er dig. Ja, selv nogle billeder. Hov, mange gange skal du slå. Hold den lige stille for ham. Ja, godt. Godt være så. Han slog fingrene nok. Altså. Hvad slår du? Slår du fingrene? Han fryser fingrene. Han fryser fingrene. Hvis du kan holde mig færdig. Ja, godt. Er du så ung, Pia? For aldrig så det giver sig nu. Han har givet sig efter Paul, han bare ved den ene første gang. Nej, det gør jeg ikke. Der gav den sig. Ja, Michael han har stået samtidig som Paul, så... Og bare se, når Michael han kommer til igen. Og ham... Så vil jeg godt sige, det er ikke fordi den er gammel, den der. Undskyld. Det var hans værd. Nå, ikke lige her med tiden, der skal slå mere. Jeg samler på manden. Der er flere i bælen. Nej. Vi samler en gæld. Spyd den! Kan du ikke bare spyde den? Bare har spyd igennem. Så slå ud mod træet i stedet for. Nu skal jeg lige så noget, der så også nu er ned med de der her. Nu skal jeg efter det der. Det er svært, når du svinger så. Ja! Håber han, det var så 3, 4 plads, der går nok. Vi har den der. Der er stadigvæk kæppen. Vi skal lave en, hvem laver et dropkick på? Det sags jeg nu. Nej, men Michael, han er ikke godt sammen mig. Det er godt planet. Det er lige meget. Det er jo livsfarligt. Altså, jeg har fået knækket 2 batter nu, det er jeg ikke imponeret af. Den er våd. Det begynder at reve ned i bunden. Ja. Hvem er det så? Kasper. Vi kan lave bål bagefter. Han er hans mål. Den kan ikke knække den der. Og hvem er det så? Og Lars. Hvad med den?